Jeg siger lige en sætning, jeg aldrig havde troet, jeg skulle høre mig selv sige. Dr. Rolf, jeg er vild med dine sandaler. Altså, jeg vil sige, at de er ikke helt rigtige i farven, men jeg fandt dem op i Aarhus, og de andre var gået i stykker, og så var der lige nogen ude på gulvet. Så skal man have nogle nye. Fedt, vi kører. Hvad fanden var det også, I hed? Hvad var det, I hed? Dr. Rolf og kanylerne. Ja, men allerede der. Det ryger altså. Ja, det ryger. I skal hedde mænd, der kan tilfredsstille kvinder. Det er det, I skal hedde. Mænd, der kan tilfredsstille kvinder. Sådan er det. Nej, det skal jeg altså. Jo, det skal fandme. Det er det, I hedder. Hvem er sådan? I får et jer herfra. Så jeg skal bare gå i gang. Det siger du. Ja, ja. Okay. Giv den gas. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Tak, skal du have. Nå, jeg ikke... Nej. Hvad sker der for Odense? Nej, glem det. Ja, det tror jeg. Det var det værste sted, du kunne gå ind. Du får et nej fra mig. Okay. Der er sgu ikke særlig meget talent her i byen. Alene eller har du... Nej. Hvem er med? Det er min fløt. Og... Min hvad? Min fløt. Fløt? Ja. Okay, altså det er sådan... en, du flirter med? Ja. Say something, I'm giving up on you. Der røg fløten i hvert fald. Det mildest talt deprimerende opløb af kunstnere, det her. Kæft noget lort. I skal tænke lidt mere om, når I kommer herind for helvede. Det der forekommer mig fuldstændig uovervejet dumt. Altså virkelig dumt. Snot dumt. I Odense er det en vendetjeneste, vi kommer til Odense, så det gør vi sgu nok ikke igen. Jeg har det ligesom om, jeg har inviteret to venner med til en eller anden middag her, men maden kommer aldrig, altså det er sgu virkelig et problem. So I don't have to say Det handler om penge, luksusliv, hygge. Kør rundt i en Audi. Yes. Wow. Så gør I sandalerne. Jeg nåede ikke lige at skifte sko. Du har glemt at skifte sko. Yeah. Hvor kender I hinanden fra alle sammen? Jeg er producer. Du er producer? Ja. I virker sindssygt street. Vi er street. Vi er fra ghettoen. Eller jeg er fra ghettoen faktisk. Hvor er fra ghetto? I Sønderborg. Look at his lips! Og det mentale overskud giver plads til at vende særdeles vigtige emner i dommerrummet på denne første audition dag. Jeg har fået gulvtæppe. Et lille gulvtæppe, eller har du fået et langt gulvtæppe? Væg til væg. Jamen, jeg er så optur. Jamen, det er en mirakel, for det er en åbenbaring for mig. Du har også bare opbevaret en masse skidt. Altså sådan gulvtæp, det der, jeg tænker, når jeg tænker på det. Altså, jeg er jo ikke typen, der støver. Altså. Du er ikke typen, der støver? Jamen, det er et karaktertræk. Det er lidt stolthed. Ja, det er et karaktertræk. Shit and cheese, just as long, and you stand by me. Oh, fuck. Wow. Oj, han altid danser sådan der. Hips. Ah, ja. Oj, au. Gør det ikke ondt? Ja, det gjorde det vist. Nå, han synger. I'm gonna make the change. Det er sgu vildt nok. Du er virkelig festlig. Ja. Nå, tak skal I have. Ved du hvad, det var et show. Det var underholdning, og det var et show. Musikalsk er du ikke god nok. Jeg er ikke god nok musikalt. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Okay. Hvor var det sådan? Jamen, at I var lige da det startede, og så til sidst. Okay. Så. Men nej for mig. Tak for sangen. Hej med dig. Hej. Jeg hedder Christoffer. Hej Christoffer. Fedt. Jeg er lidt træt. Vi kører. Ja. That voice is never shed, like silent raindrops fell. På en god dag, så havde jeg nailet de høje toner der. Mm. Så hvad gør vi nu? Vil vi høre mere, eller? Jeg tror sådan set, vi har hørt nok, så du får et nej for mig. Nej herfra. Ved du hvad? Tak for i aften. Ja, selv tak. Kanon. Hvor
Hvad skete der derinde? Jeg tror, jeg havde stået ude i kulden for lang tid. Så er noget blevet ret hæs i løbet af dagen. Okay. Så jeg, altså, det er en sang, jeg så med 42 gange før, og stået fået stående bifald. Jeg har forberedt mig i lang tid. Det er dejligt. Men jeg blev forkølet i søndags. Ja, altså, nu er jeg meget nervøs, men jeg har gået til kor i 10 år. Nu har vi ikke rigtig haft tid til overhovedet at øve. Jeg sad ude 4 timer eller sådan noget. Hvad siger du, I har? Så død hele dagen. Ej, kommer du ind for at fucking brokke dig, unge mand? Det er helt tør hals og sådan lidt nervøs. Jeg vil ikke komme med nogen undskyldninger, men... Du skal fandme ikke komme med nogen undskyldninger. Nej, men det er ikke... Skal du heller ikke? Hvis vi tager fejl, så må du vise os, hvis vi tager fejl. Det gør jeg altså, fordi jeg... Men det må du vise os, jeg kan næsten... Ja, for en par timer siden havde jeg ingen stemme. Nu igen. En naiv idiot, der tror, at de kan snakke sig fra fakta. Altså, det skal også sige, at jeg har døjet med ondt i halsen den sidste 14 dage. Så kom med mig. Nå, det forklarer alting så. Nej, det gør det selvfølgelig ikke. Hej. Wow, velkommen til. Jeg er lidt syg, skal man aldrig sige. Jeg har ikke ret meget lyd igennem, men... Hver gang jeg skal synge for andre, så bliver det meget sådan... Altså, ja. Jeg har også lige fået, jeg fik feber her i morges, så det er sådan... Okay. Svært, det. Stolen er lidt glat, jeg føler, jeg glider ned. Det gik ikke, som jeg havde forventet. Jeg kunne høre det, jeg fik propper i ørerne, det hele... Is. Nu er du sgu sur, mand. Jeg ved sgu ikke. Hey, Thomas, jeg skraber bare sammen til den der gruppekategori, så du får den. Så jeg lukker alt ind nu, bare så du ved. Det er en god taktik. Jeg er gang med at lave sådan en bank fuld. Jeg er gang med at lave sådan en bank fuld. Du sætter så tungt ud lige nu, Thomas. Det var vildt røvballmusik, det der. Det var altså forfærdeligt, altså. Seriøst. Ankerstjerne lægger an til et opgør med den erfarne dommer. Hold op med at røre ved mig, Thomas. Jeg har det snakket om. Blackman og Ankerstjerne, de er meget konkurrencemennesker. Har noget, der er cool? Altså, det vil jeg gerne høre. Jeg synes, du lige skal prøve at ignorere det, der blev sagt der. Kom, giv det, du har lyst til. Det er Remy ikke engang nogensinde tur at sige, det du lige sagde der. Der er helt klart noget hanekamp sådan her på min fløje. Bang for en lille stik. Stop nu med det pis. Man begynder at lure hinanden en lille smule, ikke? Ja, så er vi ikke så seje ude fra Vestegnen. Nej. Man begynder at finde ud af, hvor man skal trykke, så man skal drille de andre. Kæft, I er tæt på dig med det her kamera, Thomas. Man kan virkelig se alle fejlene. Der er en dør herovre, du skal prøve. Åh, nej. Hvad skal Anker? Jeg ikke skal. Jeg gider ikke mere, Thomas. Svin. Hej. Hej. Ja, hej. Solbriller på. Satan. Ja, men jeg er affittet i orden. Det synes jeg selv. Det virker sgu som om, selv tiden er i orden. Ja. Vi hører, hvad jeg skal synge. Ja. Ankerstjerne, du kender den lidt. Det er din kammerats sang, jeg skal synge. Ja. Rasmus Ebak. Ja. Mine øjne. Og sender vi os gennem det, så skab der. Ah, det rammer fucking dårligt, den der. Også den. Jeg sidder i Odense hele dagen, og der har ikke været ordentligt på noget tidspunkt. Er der ikke? Nej. Må vi ikke få en fadøl? Eller en Odense-pilsner? Ja, bare begynd, eller? Hvad skal vi lige høre? Hvad skal du synge? Det er lidt fedt røg, men det er en, hvor angst. Det er med angst, Jan, med Burgen G. Okay. Lad os køre. Værsgo. Jeg skal lige huske den. Tag hvad du vil fra mig. Sig at du hader mig. Tag hvad du vil. Der er i Søløven der. Kom. Sved, sved, sved om munden, sved på armene, sved på fingrene. Feeling bored, hey. When you try, then you stop. Det var sgu en deprimerende omgang. Du kan jo absolut ikke en skid. Det var en nedadgående kurve, og det startede ikke for øje, det var et startløje, synes jeg. Jeg vil selv mærke det, så der, ja. Okay. Vi kan ikke tåle mere nu. Giv sådan en lille godbed. Personen kan ikke tåle flere folk, der ikke kan synge. Hvad fanden altså er det for noget? Jeg finder tilbage i det. Prøv igen, jeg hjælper dig. Ja, finder den. Den mørke grå hættetøj, du plejer at sove i. Duften af dig har som det eneste fået lov at blive. Jeg står tilbage i ruiner fra vores kolde krig. Jeg hører gerne lyden af de ting, du endelig fik lov at sige. Det bliver nej for mig. Ja, du skal stå. Ja, hej. Nej. Jeg er sgu lidt skuffet. Jeg siger nej. Hej. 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 Wow. Jeg vil gerne synge Phil Collins, You'll Be In My Heart. Okay. 'Cause you'll be in my heart. Hvor tre nej, og så det. Tak. Tusind tak for det. Selv tak. Min hjernebark, den er krumpet den sidste time. Sidste gang sætter min ben i Odense. Jeg kører en stor bue udenom næste gang. Thomas, hvordan var din fødsel? Da jeg blev født? Ja. Det var en meget elegant oplevelse. Kom ud i jakkesæt. Det tror jeg gerne.
Nogle gange er jeg lidt flippet og... Ja, meget, meget også skoen der, støvlen, meget frilandsmuseet. Jo, tak. Ja.